Jättekul. Efter många år så har ni hittat en liten springa i er kalender och är här några dagar på statsbesök. Så välkommen, og nu er ordet dit. Ja, tak. Jo, og jeg vil også sige hjertelig velkommen til alle. Og vi føler os meget, meget vel modtaget her i Stockholm. Det er ligesom at komme hjem, fordi vi kender så mange, og vi oplever også, at I svensker, I er så modtagelige for os. Så det er jo dejligt at mærke den varme og den sympati, som vi møder her i Stockholm. Og vi leger os turister. Vi har set det meste af Stockholm på 2 dage. Takket være vores kyndige venner. Så det har været rigtig dejligt. Det er næsten også Söder, skulle jeg sige. Söder, ja. Okay, ja. Stockholm er jo en fantastisk stor by. Den er jo ikke, altså København, den er meget komprimeret. Stockholm, den folder sig ud i den smukke natur, der er. Så vi kommer tilbage. Ja, jeg skal jo tale om jeget og evigheden. Og af en eller anden grund, så er det et tema, som jeg er begyndt at ligesom dykke meget ned i, fordi jeg føler ligesom en slags længsel efter at vende tilbage til den, jeg egentlig er. Og det er jo egentlig det, som de kosmiske analyser egentlig skal vise os. Hvem er vi? Hvem er jeg? Hvem er I? Hvem er vi alle sammen? Og hvad er livet for noget? Så det der med at forstå jeget, forstå det levende væsen, det er jo det centrale i vores forståelse af os selv og livet omkring os. Og hvis vi ligesom ser lidt historisk på det, så kan man jo sige, at hvis vi går tilbage i tiden, og jeg tror egentlig, det begyndte dengang, at mennesket gik fra at være egentlig dyr til at begynde at blive menneske, så begyndte de at reflektere en lille smule over sit eget liv. Begyndte at tænke på livet, altså i en elementær form. Det begyndte at få en fornemmelse af, hvor dyret jo oplever sig jo i en samhørighed med alt, instinktivt set. Så kan man sige, at jordmennesket eller dyremennesket på et tidspunkt fik den første oplevelse af jeg og det, der er ude omkring. Altså opleve en slags adskillelse, men også en opdagelse af, at man er et selvstændigt levende væsen. Og så kan man sige rent historisk, så er den oplevelse af at være et individ jo vokset med den bevidsthedsudvikling, medvetande udvikling. Det er de få svenske ord, jeg kan. Men den udvikling, vi gennemgår, det er jo en udvikling i at forstå os selv og livet. Så hele den store historiske proces, det er en stor, genoplevelse, som Martinus siger, i at forstå sig selv og livet. Og man kan sige, at religionerne kom jo ind, hvis vi ser på de humane religioner, så kom de ind i verden på et tidspunkt, hvor der var behov for at få en højere forståelse af livet. Og der har vi jo igennem islam og buddhismen og kristendommen jo fået nogle billeder på livet, som den tids mennesker, hvis vi går og skruer tiden lidt tilbage, nogle 1000 år tilbage, jamen der var de billeder, de verdensbilleder, som der dukkede op der, de var jo tilstrækkeligt gode til at give mennesket et indre fundament at arbejde og forstå ud fra. Men så sker der jo det, at vores intellektualitet udvikler sig. Fra det havde været nok at få en forklaring på livet gennem de religiøse dogmer, jamen så kan man sige, at så er vores bevidsthed, vores medvetenhed, der udvikler sig mere og mere, således at vi begynder at stille større og større spørgsmål ved, hvordan er mekanikken i livet? Hvad er det egentlig for noget? Det her med, at Guds veje er urensagelige, det kan vi ikke bruge længere. Og vi kommer ind i oplysningstiden, og vi kommer ind i videnskabernes epoke. Og efterhånden
sker der faktisk det, at vi glemmer på en måde det religiøse, og begynder at fokusere mere og mere ud på at forstå mekanikken, og forstå livet som en stoflig proces. Og på den måde, siger Martinus, så er vi faktisk foretaget en rejse væk fra det åndelige, og lave en slags identifikation med den fysiske materie. Så vi tror, at vi er kroppen. Det er der i hvert fald rigtig mange mennesker, der har den oplevelse af, at man har ligesom glemt vores åndelige herkomst. Og efterhånden har vi lavet en identifikation med kroppen, med stoffen. Vi er, oplever mange, vores krop, vores hjerne. Så man har simpelthen mistet forbindelsen til den indre kerne, som vi har i os. Man kan sige, at det religiøse menneske havde heller ikke den forståelse af den indre kerne, men de havde så en forståelse af, på en måde ubevidst, instinktivt, af det åndelige, af det evige, på et eller andet niveau. Men man kan så sige, at religionerne har givet os en forståelse af, en trang til at søge tilbage til kilden. Hvis vi ser på de kristne traditioner, så ser vi, at igennem meditation og bøn i klostrene, der har man simpelthen arbejdet sig ind i sig selv, for derved at få en oplevelse af ens væsenskerne. Sådan ser jeg det. I de dybe kristne traditioner, der ser vi, at man har arbejdet sig ind for at møde Gud i sig selv. Og det er jo en slags søgen ind efter, en søgen efter at etablere en slags kontakt til ens eget jeg, men i virkeligheden også til det universelle jeg, som vi jo alle sammen er en del af. Så man kan sige, elitært set, så har der altså været nogen inden for den kristne tradition, som er kommet meget, meget langt ind i forståelsen af, hvem er jeg egentlig. Men det er et fåtal af kristne mystikere eller munke og nonner, som har arbejdet på den måde, der har fået de oplevelser, men det er der vitterligt nogen, der har. Så igennem de metoder, ved at arbejde med bøn og meditation i den kristne form for eksempel, så er der nogen, der har nået ind til den indre kontakt og fået kontakt med det åndelige igen, med ens evige væsenskerne. Det samme sker også inden for buddhismen, hvor man når til indsigt i sit højeste selv igennem de anvisninger, som Buddha har givet. Så er der også nogle ganske få, der har kommet så langt i udviklingen, at de ved selvarbejde er nået frem til at forstå selvet, og forstå, hvordan sindet virker, og nå til indsigt i nirvana, som jeg oplever, som er en slags, som jo er egentlig oplevelsen af jeget, som jeg har forstået det. Men igen, det er en ganske smal gruppe, en lille gruppe, der er nået så langt frem til at nå til denne indsigt. Så Martinus taler så om, at i fortiden, der var der nogle ganske eksklusive grupper inden for de kristne mystikere, inden for buddhismen og andre steder, og andre filosofiske skoler. De havde nået rigtig langt frem, og de har fået en vejledning, således at de kan nå til selvindsigt. Men så siger han nu, at for virkelig at nå frem til at få en absolut indsigt, der kræves det, at man får en teoretisk forklaring på verdensbilledet. Det er i hvert fald Martinus' synspunkt. At vi skal simpelthen nå frem til i teoretisk form at få en viden om, hvordan verdensstrukturen er. Fordi vi kan i princippet ikke ved egen hjælp nå frem til den dybe indsigt, som Martinus så har været igennem, som vi selvfølgelig alle sammen når til. Vi skal altså have nogle hjælpere på vejen. Nogen, der kan forklare verdensbilledet, og det kan vi så selv forbinde med vores egne erfaringsmateriale. For vi har rigtig der, hvor vi er nu, som jeg kan forestille mig, os som er her, vi kan ikke ved egen hjælp få sat vores erfaringer sammen, således
at vi kan nå til samme resultat som Martinus. Vi skal ligesom have en hjælpende hånd igennem analyserne, og således blive løftet frem. Ligesom inden for fysikken, der kommer af og til nogle begavede mennesker, som for eksempel Einstein, som er nok mest berømte fysiker. Han gav os også en viden om noget i den fysiske virkelighed, som vi andre så kan bruge i vores forståelse af den fysiske mekanik. Og Martinus har så kommet her nu og givet os en overgribende forklaring på, hvordan livet egentlig hænger sammen. Så Martinus han er så inde på, at selve det at nå frem til sandheden om livet, det er jo noget, der sker på den ene side gennem erfaringsdannelsen, igennem 100.000, eller i hvert fald 10.000 inkarnationer. Så får vi jo erfaringer, og den bygger vi videre på, og det giver os en større og større forståelse af livet. Og Martinus han er så også inde på, at den erfaringsdannelse, den begynder så at blive så stor, og ved hjælp af de kosmiske analyser, jamen så begynder vi netop selv at kunne læse livet, siger han. Når vi begynder at få forbundet vores erfaringer med verdensbilledet, det evige verdensbillede, jamen så begynder vi efterhånden selv at kunne se, hvordan livet er Martinus udgangspunkt. Det er jo en påstand, Martinus har, men det må vi så undersøge, om det er korrekt. Men det virker meget logisk på mig i hvert fald. Men altså, vi vil selv ved hjælp af vores erfaringer og ved hjælp af viden, der vil vi så selv nå frem til at se den absolute sandhed om livet. Så efterhånden kan man sige, at nå frem til sandheden, det er en proces, som er en stedsestigende oplevelse af livet, en større og større klarhed, der når ind i vores bevidsthed, og så efterhånden, så ser vi selv livet, som det er. Populært set kan man sige, at igennem analyserne får vi skabt et fundament, en slags, også på baggrund af erfaringen, et fundament, således at vi får en ny, vi begynder at etablere en ny sanseevne, det Martinus kalder den intuitiv sanseevne. Og det er den kosmiske sans, der skal bruges for, at vi overhovedet kan nå til indsigt i livets evige dimension. Vi kan ikke nå til indsigt i livets evige dimension, uden at vi bruger den nye kosmiske sanseevne, den intuitive evne. Det er den, der giver os oplevelsen af jeget, af vores overbevidsthed, af det evige. Grunden til, at mange superbegavede videnskabsmænd ikke rigtig har den forståelse, det hænger sammen med, at de ikke har kontakt med det evige. De kan ikke sanse ind i det evige, fordi de mangler den intuitive sanseevne. Og det er den, vi er på vej til at stimulere gennem vores kosmiske studier. Så en anden ting, jeg synes er vigtigt at påpege, det er, når vi sådan foretager en rejse ind i os selv, i vores evige selv, i det evigt levende inde i os. Altså, Martinus han siger, at det er vigtigt at få den rette anskuelse af livet. Hvis vi anskuer livet på et fejlagtigt grundlag, så får vi selvfølgelig også et fejlagtigt syn. Og derfor er det vigtigt, at vi når ind til essensen. Og der kan man så sige, at inden for den generelle naturvidenskab, der ser vi, at de er nået frem til et resultat, som hedder, at vi er et med stoffet, vi er dødelige væsener. Lige som sådan, det er noget, der opstår og forgår. Og der mener Martinus helt klart, at det er en meget stor fejlagtig måde at opleve livet på. Velkommen. Så det er så vigtigt, at vi bevæger os væk fra denne materialistiske tankegang. Væk fra den tankegang, der hedder, at et hvert menneske skaber
sin egen mening med livet. Det er ikke det, ja, det er orden. Det er ikke det, det handler om. Fordi der er en overgribende, objektiv virkelighed bag vores sanser. Der er en absolut virkelighed, som er gældende for os alle sammen uden undtagelse. Og det er den objektive virkelighed, vi skal have kontakt med. Selvom vi kommer til at sanse den objektive virkelighed subjektivt, så er der altså noget, som er eviggyldigt, som vi skal have fat på. Så man kan sige, at Martinus igennem verdensbilledet, der skaber han faktisk, eller genetablerer han en tillid, en struktur på til livet. Fordi igennem verdensbilledet, der får vi en beskrivelse af, hvor fantastisk livet egentlig er. Vi kan få igennem verdensbilledet, der får vi på en måde en tryghed tilbage i livet personligt, ved at forstå, at livet er faktisk fantastisk. Selvom vi befinder os i en udvikling nu, som er svær, som er lidelsesfyldt, så mener Martinus jo ud fra den erfaring, han har igennem sit kosmiske klarsyn, der mener han, at alle lidelser, alle problemstillinger er led i en erfaringsdannelse, som er til glæde og velsignelse for hver enkelt levende væsen. Så alt, hvad vi oplever, er et plus for os. Verdensstrukturen er en kærlighedsstruktur, siger Martinus. Der er ikke nogen, der fortaber sig. Vi er alle sammen en del af den store helhed, og selve den evige struktur, som vi også er en del af, det er en struktur, som både er logisk og kærlig. De to ting hænger nøje sammen. Så jeg føler selv, da jeg mødte de her tanker, at her fik jeg et fundament. Her fik jeg en struktur, som gav mig en sikker grund. Ligesom i Stockholm. I er på sikker grund. I har granit. Vi er lidt på gyngende grund i Danmark. Der er kun jord. Så I har et godt, solidt fundament her i Stockholm. Så man kan sige, at når vi begynder at indarbejde denne kosmiske struktur og forstå den, jamen så begynder vi også at genfinde det indre fundament, og genfinde jeget, som jo er det virkelig urokkelige punkt inde i et hvert levende væsen. Det er det at genfinde det urokkelige i os, som er vores store rejse, vores store opgave at forstå. Så på den måde kan man sige, at vi er på vej til at genfinde vores virkelige sande centrum. Som jeg var inde på i starten, der er nogen, der oplever kroppen som centrum. Og længere væk fra virkeligheden kan man faktisk ikke komme. Denne identifikation med, at jeget er flyttet ud i kroppen, det er en nødvendig proces i vores erfaringsdannelse, men det er ikke sandheden. Sandheden ligger ikke i vores krop. Kroppen er noget sekundært i forhold til jeget. Så vi skal altså have flyttet det falske centrum, som kroppen er, tilbage til det virkelige centrum, til jeget, til den urokkelighed, der ligger inde i os. Det er det, vi skal. Det er den rejse, vi skal foretage os. Men igen er Martinus udgangspunkt for at kunne forstå det. Vi kan nok læse det, men for at virkelig forstå det, så skal vi aktivere vores intuitive sanseevne. Og den har vi alle sammen i os. Den er ved at vågne op, og vi kan stimulere den. Men det er ikke noget, vi kan bruge vores vilje på direkte. Men gennem studier, gennem kosmiske studier, mener Martinus, så stimulerer vi vores kosmiske sanseevne. Så stimulerer vi de der kræfter, som ligger latent inde i os, frem, og så begynder de at vågne op. Og det er det, der giver os den der aha-oplevelse nogle gange, når vi læser Martinus' analyser igennem årtier, så mærker vi alle sammen, nå ja, nu forstår jeg det lidt bedre. Nu kommer jeg lidt tættere på mit eget jeg i virkeligheden. Det er det, vi gør hele tiden. Vi flytter vores fornemmelse af os selv væk fra kroppen, væk fra vores åndelige legemer, og ind imod stilhedens punkt, imod jeget. Og det gør vi gradvist igennem de aha-oplevelser, vi får,
Og nu falder det på plads, siger vi. Det er ligesom, der mangler lige nogle brikker. Nu kan jeg mærke, nu hænger det sammen. Det er det, der sker. Så det er altså denne intuitive evne, der giver os oplevelsen af det immaterielle bag os, af jeget. Martinus er inde på, at den intuitive sanseevne, den giver os rigtig mange ting. Den giver os grundlæggende evnen til at se sammenhæng. Evnen til at koble ting sammen, og så giver den frem for alt evnen til, at vi kan se mening og liv bag alting. Det er det, intuition også giver. Også evnen til at se, at livet er udtryk for bevidsthed, for det Martinus kalder for livsytringer. Der er intet i universet, som ikke, al skabelse, alt det vi ser, alt er i bund og grund udtryk for bevidsthedsmedvedende udtryk, livsudtryk, uden undtagelse. Der er ikke noget, der egentlig er dødt. Alt er en stor udfoldelse af det store kosmiske væsens bevidsthed, af guddommens bevidsthed, vores egen, bevidsthedsudfoldelse. Så intuitionen giver os dermed evnen til netop at se sammenhæng, og evnen til at forstå, at livet er udtryk for en guddommelig orden, en guddommelig bevidsthed, og vi er selv evige realiteter i den proces. Så på den måde kan man godt sige, at vi får evnen til at sanse ind i overbevidstheden. I overbevidstheden, den ser vi her. Efterhånden begynder vi at sanse og forstå det, der ligger herinde igennem intuitionsevnen. Vi kan ikke intelligensmæssigt forske ind i det. Der skal en meget kraftigere energi til at kunne trænge igennem. Martinus taler jo om, at intuitionen er den højeste synsevne. Den gennemstråler alle de andre energier, og gennemstråler også overbevidstheden, i hvert fald en del af den, for der er så også noget, som mærkeligt nok intuitionen jo ikke kan trænge ind i. Og det er jo netop væsenskerne eller jeget. Jeget vil altid være en indirekte oplevelse, men man oplever den som en virkelighed igennem intuitionen. Fordi jeget er netop over sanseevnen, og derfor kan man ikke sanse ind i noget, der ligger over sanseevnen. Det er meget interessant. Der er altså noget, vi ikke kan se. Men det er ligesom i religionerne, der står der også flere steder, at man ikke kan se Gud. Og Gud er jo netop skaberen. Det er jo jeget, dybest set. Og vi kommer aldrig til at se jeget med vores sanser, fordi netop jeget er det, der ligger til grund for alting. Jeget er ikke skabt af sanser, og kan derfor heller ikke opleves ved sanser, siger Martinus. Det er meget godt set. Men vi er altså på vej i den proces imod at opleve det inderste i os. Og der har Martinus jo også det her med, at, jeg har været lidt inde på det, at vi kan have to grundsyn at se livet ud fra. Vi har det, han kalder de relative syn. Og det relative syn, det er, når vi oplever ting i forhold til andre ting, altså bevægelser i forhold til andre bevægelser, ligesom man gør inden for naturvidenskaben, og inden for den generelle, måde at se livet på. Det er altså bevægelser i forhold til bevægelser. Og det er derfor, fordi vi ikke ser livsytring. Det hele er bare en stor bevægelsesocean, siger Martinus. Alt bevæger sig, alt forandrer sig, alt flyder, alt bliver bygget op og bygget ned, men man ser ikke det faste punkt bag bevægelsen. Og det er det, vi skal lære nu. Vi skal have en absolut sansning. Og det vil sige, at vi skal lære at se livet ud fra et fast punkt, på et urokkeligt punkt. Det er den absolute måde at se livet på. Der er altså et fast punkt, jeget, som er evig urørlig, som jo dybest set er det virkelige liv, men i en form, som ikke er manifesteret,
Men i jeget, det rummer i virkeligheden alt, som er en forudsætning for hele vores eksistens, men det er i kraft af, at det er X1, ikke tilgængeligt for vores sanseapparat. Men alt udtrykker i virkeligheden jegets manifestation ud i livet. Så fantastisk er det. Men den relative sansning, det er den livløse sansning, siger Martinus. Hvor vi netop i den objektive sansning, der har vi netop livsytringerne. Der ser vi alt udtryk for det levende. Alt er liv, alt er levende. Og det er netop det, som vi kalder et klarsyn. Når vi kan se, at alt udtrykker liv, alt udtrykker noget, som har et udgangspunkt ud fra noget levende, fra noget absolut. Det er det, vi skal nå frem til. Så igennem analyserne, igennem forståelsen af det levende væsen, med treenigheden, det er i virkeligheden det, vi egentlig taler om nu, det er det her symbol. Det er nok måske, efter min mening, det vigtigste, et af de vigtigste symboler. Fordi det er her livsmysteriet dybest set ligger. At erkende sig selv som udtryk for den her treenighed med jeget, skabeevnen og de skabte energier. Når vi virkelig forstår det helt til bunds, så har vi i hvert fald i første omgang en slags teoretisk kosmisk bevidsthed. Så det er helt grundlæggende. Den treenighed, når vi fatter den, så forstår vi tingene. Så finder vi nemlig virkelig ud af, hvem er jeg. Det tager lidt tid, før vi finder det ud af det, desværre. Men det er ikke engang desværre, det er godt. Vi er jo på vej. Så der mener Martinus så også, at ligesom materien, den fysiske verden, de åndelige verdener osv., alle de her ting, vi kender, det skabte, det er realistisk for os, i hvert fald den fysiske virkelighed. For nogle af den åndelige virkelighed, de åndelige verdener, også begynder at blive realistiske, hvis man har et vist udviklet clairvoyant syn. Men de fleste af os erkender og forstår materien. Og så siger Martinus så også, ligesom vi erkender og forstår materien, så skal vi også erkende jeget, eller hvad hedder det, jeget. Jegets eksistens, siger Martinus, skal blive lige så realistisk som materien. Lige så realistisk. Det er det, vi skal arbejde på. Så det er en vældig stor opgave. Og i den erkendelsesproces, der siger han jo også, at jeget er netop det urokkelige, det faste punkt. Sådan oplever vi det, når vi fornemmer det. Vi oplever det som et centrum, som et midtpunkt, og ikke andet. Men i virkeligheden ligger der i jeget den evige livsstruktur. Den ligger der, men den er ikke sansbar. Og det er det, som trigger os nogle gange. Der er altså noget, som ikke er sansbar, men der ligger altså en umanifesteret struktur i jeget. Det skal vi jo huske på. Det er i hvert fald den oplevelse, jeg får nu, at nok oplever vi det faste punkt, stilheden, midtpunktet. Men der er jo meget mere. Det guddommelige noget er jo i virkeligheden det hele. Men det guddommelige noget har altså evnen til at synliggøre sig selv igennem dette princip, der ligger i X2. Så det er jo ikke ingenting, der er der absolut ikke. Det er absolut det, der ligger i jeget. Det er ikke ingenting. Men vi kan ikke sanse det. For sanserne er jeget oplevet som ingenting. Fordi vi ikke kan sanse det. Men som Martinus siger, det er jo noget. Det er i virkeligheden materien. Alt hvad vi oplever, der udspringer fra det. Så det er jo det vi skal have fat i. Men det er ikke sanseligt. Så Martinus siger rigtig mange ting om det her. Han siger, at jeget, det er netop det usanselige, det faste punkt, hvorom hele livet, alle bevægelserne drejer sig. Jeget er den akse, den søjle af fasthed, som hele livet drejer sig rundt om. Står som en urokkelig søjle.
Og der folder livet sig så ud omkring akse. En akse. Ja, en akse. Ja. Og man kan i virkeligheden ikke fornemme andet i jeget, end at det er. Så snart vi giver jeget, prøver at give en beskrivelse af det, så er vi ude fra centrum, så er vi ude i bevægelsen, så er vi ude i energierne. Og så er det jo netop, som man siger, så bliver jeget til det, så får vi det oplevelsen, det der er uden omkring jeget. Så vi skal altså ind i centrum og opleve den væren, der er i centrum, og kunne mærke det. Og det er lidt specielt det her, fordi nu har jeg arbejdet med Kenty Martinus analyser, siden jeg var 19 år eller 20 år. Og det er interessant at opleve, at når man arbejder med tingene, så sker der jo det, at man får både selvfølgelig en intellektuel overbygning, men man udvikler også en følsomhed. Og det, jeg mener faktisk, den første oplevelse af jeget, det er den absolutte følelse af jegets eksistens. Man får simpelthen bygget en følelse ind, så man begynder at mærke det. Og det er en meget dejlig følelse. Fordi det er jo netop det, som på en måde er begyndelsen til den guddommelige oplevelse. Det er følelsen af det her centrum, vi har inde i os, og kunne mærke det. Men vi kan ikke mærke andet, end det er noget, der er. Det er noget, der eksisterer. Mere kan vi ikke sige om det. Med sanserne. Martinus siger så, at hvis vi forestiller os, at det her centrum, hvad er så dets funktion? Når det ikke er energi, og det ikke er bevægelse, så siger han, at funktionen med jeget, det er at vende vores energier, uden at energierne mister kraft. Det vil sige, at jeget har altså evnen til at på den ene side skabe energier, men og selvfølgelig også i den skabelse får jeg så evnen til at vende energierne på en måde, således at der ikke er nogen slitage, der ikke er nogen nedbrydning, der er ikke nogen opløsning. Og på den måde kan man sige, at vi har en slags evighedsorganisme igennem jeget, fordi der har vi altså noget, som ikke er energi, stof, bevægelse, men som alligevel har den, stadigvæk for mig, mystiske evne til at kunne påvirke materien, energien. Og der siger Martinus jo, at grunden til, det er svært at forstå, det hænger jo sammen med, at der er ikke noget fortilfælde i livet. Alt, hvad vi oplever i livet, det er jo energier, der arbejder med hinanden, går ind i hinanden og påvirker hinanden, sætter spor i hinanden. Det gør alle energier. Alle energier reagerer med hinanden. Og det er også det, der sådan er livets oplevelse, siger Martinus. Det er, at der skal skabes reaktioner, men foruden der er en masse reaktioner i energierne, så skal der altså også være noget, som kan opfange energierne og kan mærke energierne. Ellers så er det bare bevægelser, der oplever bevægelser. Energi, der oplever energi. Det kan der jo ikke være tilfældet. Der skal altså være noget, som afviger fra stof, bevægelse, energi, form, farve. Og det er igen jeget, der er det, som skal gå ind og vende og mærke, reaktionerne. Og det er jo et mysterium. Der er altså noget, som kan påvirke energi, uden selv at være energi. Sådan oplever sanserne det. Martinus beskriver det, at hvis man kunne kigge ind i overbevidstheden, ind mod jeget, så vil man så opleve, at energiimpulser, de går ind, og så forsvinder de fra sanserne. Men de kommer ud igen. Og det er jo specielt.
Vi ser, at der sker noget. Der sker en vending. Han har sagt, at han går ikke i protest. Det er godt. Der sker altså noget. Jeget bliver besvangret eller befrugtet af indtryk, og opsnapper indtrykkene og sender det ud igen. Så det er altså i et specielt felt heroppe imellem jeget og skabeevnen, der sker noget meget, meget specielt. Og Martinus siger, vi kan egentlig ikke beskrive det, fordi vi skal jo bruge sanser til at opleve ting med. Men her er altså et fortilfælde, hvor der ikke er noget, der kan sanses. Men tingene sker. Livets oplevelse er en realitet, heldigvis. Så det er meget specielt, at der er så et eller andet område her, hvor energien på en måde bliver et med jeget. På en måde, for sanserne i hvert fald, bliver et. Og så kommer de ud igen som reaktion. Som det går med, vi modtager indtrykkene, og vi sender reaktionerne ud i verden. Så jeget har altså en fantastisk rolle til at regulere det hele. Det hele udspringer her fra det centrum og vender tilbage. Sådan er livet. Det udspringer fra dette unævnlige, usanselige, faste punkt, det evige. Sådan har det altid været. Tinus er inde på, at livet, som det er, har altid været. Der kan i grundprincip ikke skabes noget nyt, men vi kan omarbejde og forvandle det, som er der i forvejen. Så alt, hvad der har været til, har altid været der. Der kommer ikke noget nyt til. Udover selvfølgelig vores ændringer af energiernes sammensætning, den er uendelig stor, en fantastisk variation. Men livet i sin grundstruktur, den er evig, urørlig, men samtidig perfekt og fuldkommen. Noget kan ikke være mere guddommeligt end denne evige kosmiske struktur. Den er helt enestående oplevet, mener Martinus. Det var det, han oplevede i sin kosmiske fødsel, i sin kosmiske dåb. Der oplevede han netop livet ud fra det højeste perspektiv, og han oplevede, hvordan den fuldkommenhed folder sig ud i alle universer, i alle afskygninger, i mellemkosmos, mikrokosmos og makrokosmos. Helt enestående oplevelse, han gik ind i, igennem oplevelsen af den gyldne ilddåb. Ja. Så jeget er set ud fra en bestemt analyse, materiens frembringer og opretholder. Det er virkelig det kardinale punkt. Det er jegets opgave. Jeget sørger for, at bevægelsen, livet til enhver tid, altid kan fungere ud fra den evige, enestående struktur, der ligger i selve livet. Så man kan sige, hvis vi ser igen på X2 her, at hvis vi foretager en rejse ind i os selv, vi foretager simpelthen en rejse ind, vi prøver at følge vores sanseindtryk ind i os selv, ind igennem vores åndelige legemer, ind i vores overbevidsthed, så vil vi, hvis vi kan, med vores spæde intuition, begynde at komme ind i en tilstand, hvor vi begynder, eller oplever, at sansningen fortaber sig. Jo tættere vi kommer på oplevelsen af jeget, så fortaber sansningen sig, blånende ind i jeget. Men omvendt, så kan man også sige, at når sanserne, når indtrykkene, oplevelsen fortaber sig, så møder vi i virkeligheden også skabelsens øjeblik. Det er i mødet mellem X2, siger Martinus, og jeget. Det er i det møde, at vi oplever morgendæmringen, altså ligesom solopgangen. Vi kan ikke rigtig se det endnu, men i mødet mellem X2, energiuniverset, og jeget, der oplever vi faktisk selve skabelsens øjeblik. Så
X2 har altså den funktion, at den skal forvalte jegets evne til at synliggøre sig. Jeget skal jo ligesom synliggøre sig ved hjælp af nogle principper, X2, X3. Og der kan man så sige, at jegets rolle, hvis man kan bruge det udtryk, det er netop at gennem X2-princippet at kunne synliggøre sig selv, altså foretage den proces, der hedder, at det unimanifesterede noget, som er, lige pludselig bliver sanseligt. Og det er også en meget mærkværdig proces. At det, som er usanseligt, har altså alligevel evnen til at gøre sig tilgængelig, gøre sig synlig. Og så kan man sige, hvordan i alverden kan det foregå? Hvordan kan det usanselige stille punkt, det faste punkt, lige pludselig blive til bevægelse? Og der siger Martinus ganske enkelt, for sanserne, der er det bevægelse, det vi oplever. Men kosmisk set er der overhovedet ikke noget, der bevæger sig. Så det er altså denne kosmiske illusion, der foregår. At noget, som er urørligt, som blot er til, og vi oplever som det faste punkt, har altså evnen til at synliggøre sig og skabe illusionen, bevægelse. Så det er altså en illusion. Men, siger han, det er en realistisk illusion. Så vi skal ikke ligesom sige, at det her det er uvirkeligt, for det er jo det, der er virkeligt for os, at det evige skaber altså det timelige rum. Det er det, jeget kan. Det kan skabe en timelighed, og det er jo den toenighed, vi skal ind på. Vi skal have, for at livet kan opleves, så skal der altså være noget evigt, urørligt, og så skal der være noget, som er skabt og timeligt. Det er en toenighed, det er en dualitet, der skal være, ligesom lyset og mørket er en dualitet, så er evigheden og skabelsen eller nuet, det skabte, det timelige, også en dualitet, som er nødvendig for, at vi overhovedet kan sanse. Så man kan sige, at alle de, altså den der dualitet, den er simpelthen grundlaget for, at sansningen overhovedet kan forekomme. Uden den dualitet vil der simpelthen ikke være mulighed for, at vi kan opleve noget som helst. Ja. Skal lige se, hvor jeg er henne her. Så man kan sige, at jeget igennem den treenige struktur, der har altså jeget så evnen til evig tid at manifestere sig, til evig tid at synliggøre sig, til evig tid at give sig selv til kende. Man kan så sige, at hvad kan man egentlig gøre for at nå til erkendelse af de ting her? Hvad kan man egentlig gøre? Og jeg vil lige sige en anden ting. Det er, at det her mysterium, det kan måske forstås på den måde, at hvis vi forestiller os jeget som det usynlige hvide lys, det er den her prismetanke. Den synes jeg er et godt billede på det. Hvis vi forestiller os, at jeget det er det usynlige hvide lys, så sker der det, at jeget har altså denne evne gennem X2 at kunne spalte det hvide lys, som ikke er sanseligt, ud i 7 grundfarver. I 7 energier, moderenergien og de 6 grundenergier. Så man kan godt lege lidt med prismefunktion og meditere over, at når vi har et prisme, som jo er princippet, hvis man kunne lave et prisme, som ene for øjet var usanseligt, og så sende lys igennem, så vil vi ligesom opleve, at prismet, det er X2, og det hvide lys kommer igennem og spalter sig ud.
Og det er i virkeligheden det, jeg kan. Det kan altså spalte sig selv ud i det lys. Og i den udspaltning i 6 grundenergier, der har jeg altså også evnen til at skabe bevægelse, skabe kredsløb på baggrund af energiflowet, skabe form, skabe konsistens ved at manipulere med lys. Vi ved jo allerede inden for naturvidenskaben, at alting er i virkeligheden lys. Og det er jo det, Martinus har sagt, at jeget, som er det hvide lys, har altså evnen til at spalte sig ud og skabe livsoplevelsen, skabe universer, livsrum, form og farve, afstande, tid og rum. Og det er i virkeligheden den der tid- og rumskabelse, som jo er helt central i jegets skabelse, i sin livsoplevelse. Så man kan sige, at virkeligheden har 2 analyser, den absolute virkelighed og den skabte virkelighed. Vi vil aldrig kunne opleve den absolute virkelighed, men hele tiden sanse i den skabte virkelighed. Men der er altså en absolutitet i virkeligheden, som vi skal have kontakt med. Så for ligesom at pointere det med illusionerne. Illusionerne er virkelig nok for os. Så det, der er illusorisk ved illusionsforståelsen, det er, at man ikke kan skabe noget absolut. Det skabte, det er blot noget, som er til og forgår. Så selve illusionen, det er dette, at vi oplever noget, som i sig selv ikke er sansbart. Det er det, der er illusionen. Men den er realistisk i vores livsoplevelse. Så inden for det, Martinus kalder livet, så er illusionen absolut virkelighed. Og det er nok den misforståelse, man ser i de østerlandske filosofier, at man ligesom siger, nå ja, det er jo bare en illusion det hele, det er jo lige meget. Man har haft en dybe visdom, at have en erkendelse af, at den skabte verden, det er en illusorisk verden, men man har ikke erkendt, at den illusoriske verden, det er den verden, vi oplever i. Det er den verden, der er til for os. Det er det virkelige for os, når det gør ondt, når vi har det skidt, når der er problemer, når der er krige, sult og fattigdom. Jamen det er nok kosmisk set illusioner, men det er noget, der gør ondt. Det er realistisk. Så det skal vi hele tiden have for øje. Det er kun i analysen, at vi kan sige, at illusionerne er uvirkelige. Men i vores virkelige liv, uanset om vi er i den fysiske verden, eller vi er i den åndelige verden, så er illusionerne, altså frembringelserne, tid og rum, det er absolut virkelighed. Hvis vi ikke kunne frembringe tid og rum, organismer, skabelser, bevægelser, så var der intet at opleve. Så x2 og x3 er lige så vigtige som x1. Det er i virkeligheden det samme. Set fra et bestemt synspunkt. For at gøre forvirringen total. Ja. Men så man kan sige, at jeget er en fantastisk faktor i vores liv. Og det er egentlig fascinerende, at den her proces, at når jeget skaber bevægelsen, altså det der gyldne rum, som Martinus han oplevede igen i sin kosmiske følelse. Han oplevede jo netop på en måde det inderste i selve skabelsen. Og det er det eneste sted, som når jeg reflekterer over skabelsens begyndelse, det lyder lidt paradoksalt. Vi er jo evige væsener, men man kan godt tale om en form for begyndelse, et udspring, et kildeudspring i livet, som altid har været der selvfølgelig. Men der er altså en proces i overgangen mellem x1 og x2, som er skabelsens begyndelse. Og det er det, Martinus oplevede. Den højeste sanseoplevelse, han fik, det var netop at være til stede i overbevidstheden. Og der oplevede han jo, at alt forsvandt. Hans organisme og det hele, han var blot i en tilstand af væren. Og det er der, han oplevede gudsbevidstheden. I den tilstand oplevede han sig fuldstændig, totalt forbundet med alt liv. Han oplevede det som den stærkeste lysoplevelse, man kan forestille sig,
hvor han var netop udenfor på en måde tid og rum i en evig tilstand af væren. Men der var jo en oplevelse, der var jo en sanseoplevelse i det. Men tættere, højere sansning kan man altså ikke få. Og det er vi jo alle sammen på vej til at kunne få, denne højeste oplevelse af sansning i oplevelsen af det gyldne lys, i oplevelsen af bevægelsen, eller oplevelsen af processen, stilhed og bevægelse. Men et andet faktor, nu skal I lige holde øje med tiden, ja, for lige at runde det lidt af. Det Martinus gerne vil give os af viden, det er mange ting. Men hvis vi begynder at arbejde på forståelsen af jeget, skabeevnen, det skabte, er det forståelsen af det levende væsens struktur. Begynder at arbejde med det, så forstår vi sådan set grundstrukturen for vores eget liv, men vi begynder også at forstå grundstrukturen af hele eksistensen, alt det ude omkring os. Men en anden spændende oplevelse, det er også at forstå det, at jeget, det er oplevelsen af evigheden. Det vil sige, at nok oplever vi jeget som et fast punkt, men i virkeligheden er jeget det evige. Jeget i os alle sammen er det samme jeg, og der er ingen grænser for det. Så i virkeligheden, siger Martinus, når vi dykker helt ind i kernen, så oplever vi vores identifikation med evigheden. Vi er evigheden. Evigheden er ikke noget, der er uden omkring os, men det er os selv. Vi oplever os ud fra vores sansestruktur, at nu er vi her i vores kroppe, inkarneret her i denne verden. Men vores jeg er ubegrænset. På en måde vil jeg sige, at når man kigger ud på den smukke stjernehimmel her over Stockholm i nat, så på en måde kigger vi også ind i os selv. Det, der ligger bag stjernerne, bag galakserne, det er vores evige, ubegrænsede jeg. Det er jo fantastisk eventyr at opleve den prøv at opleve en frihed. Vores jeg er til stede i alt. Men igennem sansestrukturen, så oplever vi os som en individualitet, heldigvis i form af den her evige struktur, men dybest set inde i os selv, der er vi identiske med selve evigheden. Og samtidig, siger han, så skaber vi i virkeligheden også selv tiden og rummet. Så det levende væsen er i virkeligheden evigheden og tiden og rummets skaber. Så højere analyse på det levende væsen kan man faktisk ikke komme frem til. At tænk, at man begynder at forstå, hvor omfattende det egentlig er. Hvor knyttet vi er. Og det er jo det, vi kommer til at opleve. Vi er et med hinanden. Man har vores individuelle struktur, men vi er kosmisk set fuldstændig, totalt forbundne af en organisme set fra et bestemt synspunkt. Men vi oplever os som individualiteter. Så der er rigtig meget at arbejde med. Og så kan man sige, for lige at runde foredraget af, hvis tiden går, så kan man sige, ja, hvad kan man så gøre ved det her? Kan vi nå frem til en løsning, en selvoplevelse, af at forstå disse meget, meget avancerede analyser, Martinus har givet os? Og der er svaret, at på den ene side kan vi ikke gøre så meget, men alligevel, så er der to muligheder, eller to værktøjer, eller tre i virkeligheden, og dem kender I sikkert i forvejen. Det er selvfølgelig det åndelige studie. Studiet af analyserne, studierne af det evige verdensbillede, det er helt fundamentalt vigtigt. Det er uomgængeligt på en måde. Selve den kosmologien i det, det er uomgængeligt at forstå for os. Men så er det selve dette at nå til balance mellem følelse og intelligens. Og det har vi sådan set i de gamle religioner, specielt her i kristendommen, har vi netop fået den helt klare mission, Kristus missionen, den har været at forberede os til det, vi er på vej ind i nu. Og det vil sige, at Kristus har talt til vores følelser. For uden at vi får balance i vores følelser, uden at vi udvikler vores humanitet og vores næstekærlighed,
så kan vi ikke få kontakt med det intuitive i os. Så det Martinus han gør, det er, at han tager den næstekærlighed fra kristendommen og siger, den skal vi arbejde med gennem vores intellekt. Vi skal intellektualisere vores følelser, og gennem den proces at intellektualisere vores følelser, så danner vi baggrund for, at vi kan få aktiveret vores gryende intuitionsevne. Fordi det er netop vores følelsesliv og vores intellekt, der skal balancere, således at der kommer så meget, harmoni ind i bevidstheden. Og det er jo det, man har gjort i alle mulige afskygninger, meditationer og bønspraksis. Det er netop at arbejde sig frem til balance. Og det vil sige, fjerne alle negationer i bevidstheden. Det ved man inden for buddhismen. Man skal få kontrol over sindet. Det er også en af de udtryk, der har været. Vi skal have kontrol over sindet. Vi skal have kontrol over følelserne. Og vi skal netop nå til indsigt i og forstå, at vi er et med dette umådelige univers. Og for at nå til kontakt med dette umådelige univers, så må vi også udfolde en mentalitet og en væremåde, som gør, at der bliver etableret en kontakt. Og det er igennem næstekærligheden. Igennem næstekærligheden, der kommer vi i kontakt med den universelle kærlighed, mener Martinus. Han taler jo om, at kærligheden er livets grundtone, verdensaltets grundtone. Og igennem det at få kontakt med kærligheden, så får vi også kontakt med det intuitive. Det er så fine, fine energier, og der skal vi altså have renset ud i vores bevidsthed, og have fået noget til klarhed, og nå til, en fred, altså få indbygget en indre fred, således at intuitionen kan komme ind. Så gennem daglig praksis af den humanistiske livsstil, hvis man kan bruge det udtryk, gennem praksis af næstekærlighed, gennem studier, og så igen, som I også kender til, gennem bøn, gennem dette at kontakte forsynet guddommen, der får vi også hjælp til at få indsigt, når det er nødvendigt for os. Så der er masser. Martinus han havde holdt et foredrag, hvor han sagde, forsynet, altså de væsener, der er omkring jordkloden, som jo er Guds, ansigt for os, de vil gerne hjælpe os i vores menneskelige udvikling. Så ved at arbejde med denne indre balance med ens humanitet gennem studier, så kan vi få hjælp til, at de kan hjælpe os med at ligesom justere lidt i vores bevidsthed. De arbejder på vores bevidsthed hele tiden og hjælper os. Og det er jo godt at være bevidst i det. Så kan vi måske få endnu mere hjælp. Men det skal være et naturligt behov, en lyst og en længsel. Og det er jo den længsel, vi har. Vi vil gerne finde ud af, hvem er jeg? Hvem er vi? Hvad er det for noget, det hele? Det er en sund tankegang, og vil have den løsning på livet. Så der er et vældig godt arbejde, så kosmologien giver os rigtig mange gode muligheder, rigtig mange redskaber til at kunne nå frem til forståelsen af livet og af universet. Og til sidst, siger Martinus, så vil vi opleve den virkelige sandhed. Og den virkelige sandhed, det er dette, at vi til evig tid har været et levende væsen, der står overfor et lige så levende univers. Livet er et stort samspil mellem det enkelte levende væsen og den guddommelige bevidsthed. Det er et kærlighedsmøde mellem en selv og guddommen. Et større kærlighedsmøde findes ikke. Det er at indgå i et samliv, i et kosmisk ægteskab med Gud, når vi begynder at opleve den kosmiske bevidsthed. Ja, jeg tror, jeg stopper her.